Og her har vi bøgehækken, som vi skal kigge nærmere på. Den har ikke fået den samme opmærksomhed som resten af hækkene i haven. Og det gør jo så selvfølgelig, at hvis der er ukrudt, så vil det brede sig. Det kan vi jo se, der er. Altså, vi har blandt andet den, der nok måske er mest træls, det er brændnælder. Men så kan vi se, at vi har det fineste bunddække af skvallerkål. Og hvordan er det egentlig kommet her til, det skvallerkål? Fordi det her, det er jo en hæk, der er anlagt i en græsbane. Og lidt spørger nu, så finder man ud af, jamen det er den sædvanlige måde. Det er et eller andet med, at man har fået nogle stavler fra nogen, der har delt ud af den. Og der har der siddet noget ukrudt i, og det har været skvallerkål. Det er muligvis også den vej, brændælden den er kommet. Men hvis man importerer en stavler med skvallerkål i, så går der af mere end 2-3 sæsoner, så har man simpelthen over det hele. Nu kan man jo sige, at selvom det der skvallerkål har ingen betydning i forhold til hækkens trivsel, men det gør jo altså, at det bed, der ligger bagved, det kan man faktisk ikke rigtig anvende til at anvende skvallerkål. Fordi det er stort set umuligt at få ukrudt af den her slags ud af en hæk. Frøukrudt er jo en anden historie, fordi der kan vi tage lyset fra det. Blandt andet ved at lægge champost ud, men når vi har rodukrudt, flere år i rodukrudt, som skvallerkål jo er, så kan vi simpelthen ikke lade sig gøre. Altså, grunden til, at det er så vanskeligt at få rødukrudt fjernet fra hækken, det er jo fordi, at vi har jo de der træagtige rødder fra bøgehækken, og så har vi de der rødderne fra ukrudt, og det er faktisk stort set umuligt at filtre det fra hinanden, uden ligefrem at grave hækken op.